Tak for det. Vi vil gøre det lidt anderledes, end vi plejer, fordi det er faste. Så derfor vil jeg starte med at bede nu. Herre, vi takker dig for dit hellige og gode ord til os. Og så beder vi dig, Helligånd, kom du og åbne det for os herinde og for børnene. Åbn vores hjerter for dig og det, du vil sige til os i dag. Inden vi når til Filipperbrevet, som vi skal høre om i dag og de næste 4 gange, så skal I lige have med, hvad der er baggrunden. Fordi det er ikke bare sådan ud af det blå, at der opstår en menighed i Filippi, som Paulus nu skriver til. Vi er tilbage i sommeren 49. Det er ved at være lang tid siden. Og Paulus, Silas, Timotheus og Lukas sejler for første gang mod det europæiske kontinent. De krydser det ægæiske hav lige ved siden af Bosporusstrædet, der hvor vi har Istanbul i dag. Og for første gang træder de deres ben på det europæiske kontinent. Og de tager hen til den største nærliggende by, Filippi. En romersk koloni. De havde ikke brug for at vise pas i paskontrollen, fordi de kommer fra et romersk område og rejser til et romersk område. Det er alt sammen under det romerske styre. Da de kommer til Filippi, så er der ikke nogen synagoge, der sådan lige kan være samlingspunktet for Paulus' forkyndelse, sådan som Paulus ellers normalt gør, når han kommer til en ny by. Men der er et bedehus, og det er ikke et norsk missionshus, men der er et bedehus, som Paulus tager ud til, hvor der er nogle kvinder, der er samlet. Filippi var en romersk koloni, hvor der boede mange hedninger. Der boede sandsynligvis ikke ret mange jøder. Der var skik for, at når du var færdig og gået på pension som romersk soldat, så var Filippi et rigtig lækkert sted at nyde sit otium. Og det var fordi, at der var sådan en vis skattefrihed for dem, der boede i Filippi. Så forestil jer Filippi som datidens Monaco, eller Abu Dhabi, eller Dubai, eller sådan et eller andet. Der, hvor man sådan kan sidde med og nyde et glas rosé, og at man ikke betaler så meget skat. Det er sådan, byen har været. Og derfor så er der en kvinde, der hedder Lydia, som arbejder i det erhverv med at farve tøj i en ekstrem dyr lilla farve, kaldet purpur. Det var dengang, man ikke kunne farve tøj af andet end sådan naturlige midler. Og så fandt man ud af, at der var en særlig havsnegl, som man kunne tage en lille smule af dens slim fra, som var sådan lilla farvet, og så farve tøjet lilla. Ekstremt dyrt. 250.000 snegle skulle der bruges til sådan 30 grams farve. Forestil jer sådan en lille blæk. Og derfor så var det et rigtig godt sted at sælge sine meget dyre produkter, fordi der var altså ret mange rige folk, der kunne købe den der lille farve, som var sådan den kongelige farve. Det var kun for de rige. Dengang der skiftede moden ikke så tit, men ligesom i dag, så er det stadig moderne at gå i noget rigt eller noget dyrt tøj, og det var det også dengang. Hende her Lydia, hun møder Paulus, og Gud åbner hendes hjerte, og hun kommer til tro på Jesus. For første gang er der en på det europæiske kontinent, der kommer til tro på Jesus. Sommeren 49. Hun inviterer Paulus, Silas, Timotheus og Lukas hjem til sig og siger, I bliver simpelthen nødt til at blive her et par dage for at undervise mig, for at blive sammen med mig. Og det lytter Paulus til. Så de bliver der et par dage, og hele hendes hus, børn og voksne, bliver døbt. Mens de er i Filippi, så er der en ung pige, som sådan begynder med at følge efter Paulus og hans følge. Hun går sådan og råber om bagi. Hun er besat af en spådomsånd og kan faktisk profetere om, hvad der sker i fremtiden. Og det er hendes herre rigtig glad for han tjener penge på, at folk kommer til den her pige, som kan fortælle dem lidt om, hvad der sker inde i fremtiden. På et tidspunkt så bliver Paulus så træt af, at hun går derom bagved og råber. Så han vender sig om, og så råber han af hende. Og så uddriver han den her ånd. Og så er der desværre en herre, som bliver rigtig sur. Fordi nu kan han ikke længere tjene penge på hans pige, der kan spå om fremtiden. Så han bliver sur på Paulus og Silas. Og han trækker dem i fængsel og kaster dem i fængsel, efter de er blevet pisket. Og han får dem til at sidde inde i det inderste fangehul sammen med deres fangevogter. Forestil jer ikke sådan et moderne fængsel,
Men forestil jer en grotte inde i klippen, og så i den grotte er der en grotte endnu længere inde, hvor der virkelig er meget fugt på væggene, og hvor det virkelig er træls at være. Der bliver Paulus sat i lænker sammen med Silas. Men de lader sig ikke slå ud. Om aftenen så sidder Paulus og Silas og beder og lovsynger og taler om Gud og om Jesus, om hvad de har gjort for dem over for de andre fanger og fangevogteren. Og så sker der det om natten, som tit sker i området ned omkring Middelhavet. Der kommer et jordskælv. Det her jordskælv, det er så kraftigt, at fængselsdørene de falder ud, og da fangevogteren vågner, så er han sikker på, at nu er alle fangerne flygtet. Og så ved han godt, han havde kun he got one job, og det var at passe på alle de der fanger, så han ved godt, hvad straffen er for det. Så han tager sit sværd og lige ved at slå sig selv ihjel, i det Paulus han så råber inden for det inderste fangehul, hvor der nok ikke har været ret meget lys. Vi er her stadig, siger han. Og fangevogteren kommer og kaster sig ned for Paulus' og spørger, hvad skal jeg gøre? Hvad kræves der for at blive frelst? Og Paulus siger til ham, tro på Herren Jesus. Og så bliver fangevogteren frelst, han kommer til tro, han inviterer Paulus og Silas hjem, og der får Paulus lov til at forkynde evangeliet for fangevogteren og hele hans familie, og de kommer alle til tro og bliver døbt. Paulus og Silas bliver løsladt, men for at vide, nu gider vi altså ikke have her i Filippi længere ud af byen. Inden de smutter, der tager de ned til den menighed, som sådan allerede er, som er sådan lige i sin spæde start, Lydia, purpurhandleren, og så fangevogteren og hans hus. Og der siger de farvel, tager afsked med dem, og så sætter de kursen videre mod Thessaloniki. Og det er et andet brev, det må vi tage en anden gang. 13 år senere, 13 år efter det her det er sket, og hvis I ikke tror på det, så kan I læse i Apostlenes Gerninger kapitel 16. Det er sådan, det foregik. 13 år senere, der sidder Paulus i et fængsel i Rom. Det er et mildt fangenskab, som står der i Bibelen. Jeg tror ikke, det er mildt og lækkert i forhold til sådan danske fængselsforhold, men det er trods alt mildt. Og der har han selskab af Timotheus. Men han er taget til fange i Rom, og der er der kun 2 udgange på ens dom. Enten så bliver du frifundet, ellers så bliver du dødsdømt. Det er det, der er udgangen for Paulus. Og det er mens han sidder her, at han skriver til menigheden i Filippi. Dem der han mødtes med for første gang for 13 år siden. Der skriver han til menigheden. De har hørt, at Paulus han er blevet taget til fange. Og de er bekymret for, hvordan har Paulus det. Og derfor så sender de en budbringer afsted, som løber hele vejen fra Filippi til Rom, for at få at vide, med en gave til Paulus, og for at få at vide, hvordan står det til. Og så skriver Paulus Filipperbrevet. Og det er det, vi skal læse lige om lidt. Han skriver et brev til den menighed, som er bekymret for, at nu sidder du i fængsel, Paulus. Og hvad skal vi gøre med det? Hvordan skal vi forstå det? Og Paulus har hørt om nogle ting, der foregår i den her menighed. Og det er det spændende brev, vi skal gennemgå i dag og de næste 4 søndage. Nu har I noget af baggrunden. Det er altså sådan et statusbrev om, hvordan er det lige tingene går hos Paulus. Og det bliver meget tydeligt allerede i det første. I dag skal vi nøjes med at være sammen om de første 11 vers i Filipperbrevet. Og det er dem, jeg vil læse nu. Helt som et almindeligt brev starter vi lige med afsender og modtager. Fra Paulus og Timotheus, Kristi Jesu tjenere, til alle de hellige i Kristus Jesus, jer der bor i Filippi, samt tilsynsmænd og menighedstjenere. Nåde være med og fred fra Gud, vor Far og Herren Jesus Kristus. Jeg takker min Gud, hver gang jeg mindes jer, og i alle mine bønner beder jeg altid for jer alle i glæde over, at I har været med i det fælles arbejde for evangeliet, lige fra den første dag indtil nu. Og i tillid til, at han, som har begyndt sin gode gerning i jer, vil fuldføre den indtil Kristi Jesu dag. Det er kun rimeligt, at jeg tænker sådan om jer alle, for I er i mit hjerte, både når jeg er i lænker, og når jeg forsvarer og underbygger evangeliet. I er jo alle fælles med mig om nåden. Gud er mit vidne på, hvor meget jeg længes efter jer alle med Kristi Jesu inderlige kærlighed. Og det beder jeg om, at jeres kærlighed stadig må vokse og blive rig på indsigt og dømmekraft, så I kan skønne, hvad der er væsentligt, og være renfærdige og uden anstød på Kristi dag.
fyldt af retfærdighedens frugt, som skyldes Jesus Kristus, Gud til pris og ære. Amen. Sådan lyder de første ord af Filipperbrevet. Vi skal lige stoppe for 3 ting i den her. De gode 3 ting. Det første, det er, hvem er det, han sender brevet til? Det andet, det er, jeg tror, vi skal lære noget af Paulus' bønsliv. Og det tredje er, at vi skal have slået langt lys til, sådan som Paulus han gør opmærksom på her. Det er de 3 ting. Paulus starter med at sige det fra ham og Timotheus og til de hellige i Kristus Jesus, jer der bor i Filippi. Hvis man sådan tænker over det, så er det ret provokerende, at Paulus her sender et brev til alle de hellige. For hvem er de? Har Paulus virkelig fået det indtryk, at han sender et brev her til nogle folk, som på en særlig måde er fromme og hellige, fejlfrie, sådan som vi kan bruge hellig sådan i det danske hverdagssprog. Det er også ham den hellige. Er det virkelig det, Paulus han mener? Her har vi at gøre med en særlig from kirke, menighed. Så er det altså ikke et brev til mig. Men virkeligheden er, der er ikke noget menneske, heller ikke i menigheden i Filippi, som kan se på sig selv og over sig selv kalde sig selv hellig. I begyndelsen af den her uge, der blev jeg mindet om et afslørende vers, synes jeg selv, og fordi det står i noget så eksotisk som i prædikernes bog i Det Gamle Testamente, som ikke er særlig tit, vi fremhæver i vores gudstjenester. Så jeg vil alligevel have det med i dag, for at I ikke mindst kan gå hjem med et vers fra prædikernes bog. Der står der, intet menneske på jorden er så retfærdigt, at han kun gør det gode og aldrig synder. Jeg ved ikke med jer, men hvis vi skal være helt ærlige, så tror jeg faktisk, Helligånden siger noget rigtig sandt her. Jeg er ikke fejlfri. Jeg gør, siger og tænker ikke altid det gode. Jeg er bestemt ikke hellig i mig selv. Og hvordan kan Paulus så starte med at sende et brev til alle de hellige? Det kan han, fordi de ikke er hellige i sig selv. Vi skal have hele sætningen med. Han sender et brev til de hellige i Kristus Jesus. De er i Kristus Jesus. Menigheden tog imod evangeliet, sådan som jeg lige fortalte jer det. I hvert fald nogle af dem, og der er helt sikkert kommet flere til. Evangeliet om, at de på trods af, at de ikke er hellige i sig selv, på trods af, at de ikke altid gør det gode, og på trods af, at de synder, så skænker Jesus dem sin nåde og tilgivelse i troen på ham. Paulus han siger det sådan her lidt et andet sted i et brev til romerne. Gud viser sin kærlighed til os ved, at Kristus døde for os, mens vi endnu var syndere. Ikke da vi først havde gjort os fortjente, eller gjort os hellige, men mens vi endnu var syndere. Og jeg ved, at der sidder nogen op fra Frøstrup Have, dernede og deroppe, som har hørt mig sige, at evangeliet, det er et S-rim. Og hvis I nogensinde glemmer, hvad evangeliet er, så skal I huske, det er et S-rim. For i 1. Johannes brev 4:10, der står der, at deri består kærligheden i, at Gud har sendt sin søn som et sonoffer for vores synder. Sendt sin søn som et sonoffer for vores synder. Evangeliet er et S-rim. Gud har sendt sin søn som det offer, der skulle betale for vores synder. Når vi tror det, så er man ikke længere i sig selv. Så er man i Kristus. Man iklædes Kristus, man indkapsles i Kristus, man indesluttes i Kristus. Det er som man tager Kristus klæder på, så en snavset t-shirt, den er gemt inde bag hans klæder. Det er det, der sker. Og så står Gud ikke længere og ser på synden og skylden i vores liv, men nu ser han kun Kristus. Og det er derfor, at Paulus han starter det her fantastiske brev med at skrive til de hellige, ikke i sig selv, men i Kristus Jesus. De hellige i Kristus Jesus.
Og derfor så kan det være lige så meget et brev til dig og mig. Det er ikke kun til de hellige i Kristus Jesus i Filippi. Det er også til os i Skjern og omegn. For os gælder der det samme. Vi er ikke hellige i os selv, men i Kristus er vi iklædt hans hellighed. Og når vi kommer og arbejder os igennem Filipperbrevet, så er der en dyb hemmelighed, det der med, at det kristne liv, det er et liv i noget, eller i en bestemt, nemlig Kristus Jesus. Der kommer et udfordrende vers, må vi sige, når vi når til vejs ende. Glæd jer altid i Herren. Hvis vi skal glæde os altid i os selv, så har vi virkelig et problem. Men vi må glæde os altid i Herren. Og sådan er der masser af i'er i Filipperbrevet. Læg mærke til det, når vi kommer til det. Vores stolthed, ikke i os selv, men i Kristus Jesus, skriver Paulus. Så der er en masse i'er. Det kristne liv er et i Herren Jesus, i Kristus Jesus. Det var det første. Og dermed, hvis ikke brevet var relevant for os, så må det være det nu. Vi er medmodtagere. Vi er under samme titel. Vi har samme titel som dem her i Filippi. Paulus han begynder Filipperbrevet med en bøn for menigheden. Og da jeg sad og læste det, der blev jeg på sin måde talt det til mig selv i en inspiration i, hvordan ser mit eget bønsliv ud? Har jeg brug for at lære lidt af Paulus? Det kunne man jo måske fristes til at tænke, at det kunne man måske godt lære noget af. Og hvis man bliver i tvivl, så kan man læse lidt videre i Filipperbrevet, så siger Paulus det direkte, efterlign mig. Okay, så lad os prøve at se på, hvad er det, Paulus han siger i sin bøn. Og brug det som en hjælp for dig, som synes, det er svært at bede, og hvad skal jeg bede for, og hvordan skal jeg bede. Der tror jeg, det er en stor rigdom og til velsignelse at bruge Bibelens bønner til at formulere sine bønner. Så nu vil jeg fremhæve nogle dele af bønnen, så vi forhåbentlig kan lære af det. Paulus han starter med at takke Gud for menigheden. Til det kunne man jo stille det spørgsmål. Takker jeg Gud for min menighed og de mennesker, som jeg er kirke sammen med? Takker og beder jeg for menigheden ud over hele kloden? Jeg tror, der sker noget med os, hvis vi begynder med at bede den samme bøn, som Paulus han beder her. Og så takker Paulus Gud for den glæde, at menigheden i Filippi er sammen med ham i arbejdet for evangeliet, skriver han. Til det samme kunne man stille det spørgsmål, hvor tit folder jeg mine hænder og takker Gud for de mennesker, som jeg er sammen i den tjeneste, som vi alle har for evangeliet. Jeg tror også, det gør noget ved os, hvis vi tør at bede og takke Gud for det. Og til sidst så beder Paulus om, at deres kærlighed må vokse. Kærligheden til Gud og vores næste. Jeg tror, vi skal ture bede Gud om, at kærligheden må vokse, også hos os. Og så tilføjer han noget. Han beder om, at den kærlighed, som de har, må blive rig på indsigt og dømmekraft, så de kan skønne, hvad der er væsentligt. Det lyder næsten som en bøn, der er skrevet her i fastetiden, til fastetiden. Prøv at tænk og gå hjem og bede den bøn. Gud, hjælp mig til bedre at kunne se og dømme, hvad der er væsentligt for mig selv og for andre. Det er faktisk det, Paulus han beder for menigheden, at det er det, de må komme til. Og så 2 gange beder Paulus om, at de må have fokus på Kristi dag. At de på den dag må være renfærdige og uden anstød. Mit bønsliv er nogle gange præget af, at hverdagen den fylder rigtig meget. Og det er det, der er lige for, der fylder. Og nogle gange så glemmer jeg perspektivet om, at vi må holde fast ved troen på Jesus i det lange løb. Og det er faktisk det, Paulus han her minder filipperne og også om, at vi må være klar den dag, som han kalder Kristi dag, den dag Jesus kommer igen. Så jeg vil opfordre jer til at gå hjem og genlæse den her bøn, som Paulus han beder, og så prøv at udfordre dig selv, lad dig inspirere af den måde, Paulus beder for.
sin menighed for, til at tage den til dig og lade den blive din egen bøn. Der har du i hvert fald hjælp til at finde en bøn. Det sidste her om at holde ud i det lange løb, det leder mig til det sidste, jeg gerne vil trække frem. Det er den her formulering, indtil Kristi Jesu dag, eller indtil Kristi dag, som Paulus han nævner 2 gange i de her 11 vers. 2 gange i tale sætter Paulus Jesu Kristi dag. Den dag, når Jesus kommer igen. Den dag, når Jesus han kommer og nyskaber himmel og jord. Den dag, hvor alt bliver gjort op. Den i tale sætter han 2 gange for menigheden på i den her indledende bøn. Og det er et helt essentielt perspektiv. Det fylder igennem hele Filipperbrevet. Der er der en forventning, et evighedsperspektiv, en forventning til Jesu genkomst. Og det er vigtigt for Paulus at italesætte og minde dem om. Nogle gange, når jeg bliver spurgt om at komme ud og forkynde, eller tale, eller hos de unge snakke, som det hedder i dag, vil du komme og snakke for os, så er det ikke sjældent, at der sådan bliver udtrykt noget i retning af, det må gerne være noget, der sådan kan bruges i vores hverdag. Det må gerne være noget, vi sådan kan bruge til noget i morgen. Og det er der egentlig ikke noget forkert eller forbudt i. Men jeg tror, det peger lidt på en tendens, som vi måske alle sammen kan se os ramt af. Nogle gange så glemmer vi det lange lys og kører med nærlys. Vi kommer tit til at tænke på livet her nu. Og så tror jeg kan kun tale for mig selv, at vi glemmer det aspekt, at der findes en Jesu Kristi dag. En dag, hvor Jesus han kommer igen. Hvor vi alle sammen skal være sammen med Jesus på den nye jord i evighedernes evigheder. Og jeg tror desværre, at når vi glemmer det aspekt, så gør det noget ved os. Hvis vi glemmer forventning om, at Jesus kommer igen, så bliver livet her nu, det bliver rigtig vigtigt. Det bliver rigtig vigtigt, om jeg lykkes. Min uddannelse, min karrierevej, mit arbejde, mine præstationer, de bliver rigtig vigtige, når perspektivet er her og nu. Sygdom og lidelse bliver mere, end de bør være, måske ubærlige. Og de bliver forhindringer for at få mest muligt ud af livet her nu, når jeg glemmer perspektivet om evigheden. Følelsen af at være utilstrækkelig, den bliver lige pludselig definerende for alt, hvad jeg gør, når jeg glemmer perspektivet om fremtiden. Og prøv at høre, forventningen til Jesu genkomst, det er ikke at negligere livet her nu. Det negligerer ikke det at tage en god uddannelse og have et godt arbejde. Det negligerer slet ikke sygdom og lidelse, som vi oplever lige nu, eller følelsen af utilstrækkelighed. Forventning til Jesu genkomst negligerer eller bagatelliserer ikke, men det sætter livet her nu i perspektiv. Jeg tror, Gud han minder os her om, at vi som kristne ikke må miste eller glemme forventning til Jesu genkomst. Det er som at skifte fra nærlys til langlys, når man kører om natten. Vi må som kristne huske at løfte blikket og se vores liv, hele vores liv, lige det her nu, i lyset af det, som kommer. I lyset af den evighed, vi har forventning og håb til i troen på Jesus. Og det liv, vi lever her nu, i vores helt almindelige hverdag, der må vi bede i tillid til Gud, ligesom Paulus han gør det for Filipperne, at han, som har begyndt sin gode gerning i os, vil fuldføre den ind til Kristi Jesu dag. Amen, og det vil vi gøre nu. Nu vil vi bede. Jesus, Herre, vi takker dig for vores menighed. Vi takker dig for alle børn, fødte og ufødte, vores konfirmander, unge, ældre og alle indimellem. Tak, at vi alle er med i det fælles arbejde for evangeliet. Og så Jesus, så beder vi dig i tillid til,
at du, som har begyndt din gode gerning i os, må fuldføre den indtil Kristi Jesu dag. Og det beder vi om, Jesus, at vores kærlighed stadig må vokse og blive rig på indsigt og dømmekraft, så vi kan skønne, hvad der er væsentligt, og være retfærdige og uden anstød på Kristi dag, fyldt af retfærdighedsfrugt, som skyldes Jesus Kristus, Gud til pris og ære. Jesus, vi beder dig for ægteskaberne og dem, der lever alene. Giv os alle din kraft til at leve i kærlighed til hinanden. Vi beder dig for det her sted, du har sat os, at du, Jesus, må blive kendt, troet, elsket og efterfulgt. Vi beder dig for evangelisk-luthersk netværk. Tak, at vi står sammen med andre kirker om at være frimodige kristne. Og vi takker dig for vores åndelige vejleder, Sprint Ågaard Korsholm. Styrk ham i hans tjeneste, og hold både ham og os fast på Bibelens grund. Vi beder dig om, at du vil bære os alle og være os nær, særligt hos dem, som er ramt af sorg, sygdom og lidelse. Grib ind i vores smerte og hjælp os hver især til at vise omsorg for hinanden. Hør os, når vi i stilhed hver især beder for et menneske eller en situation, som på en særlig måde har brug for din hjælp. Den søndag vil vi også bede dig for Johannes Juel Nielsen, volontør på Sømandshjemmet i Asiat, for Rebecca Amitsbøl Jensen, volontør på et børnehjem i Tanzania, og for Josefine Sangil Siersbæk, volontør i Nuuk. Og så vil vi takke dig for Kasper Kjær Jensen og hans volontørtjeneste på skibet Duelers Hope. Vær ham nær, indtil han kommer hjem fra sin rejse. Vi beder for de folk og lande, hvor krigene raser og lidelserne hober sig op. Trøst de sørgende, helt de sårede og befri de bortførte. Lad der komme fred mellem mennesker og folk, og lad mennesker finde fred i dig. Vi beder dig om, at budskabet om dig må blive spredt blandt denne verdens muslimer, og særligt i dag tænker vi og beder for det folk i Iran. Vi beder om, at de må omvende sig og lære dig at kende som den eneste sande Gud. Det samme beder vi dig om for det jødiske folk. Fjern sløret fra deres øjne, så de ser og tror dig, Jesus, som den og deres Messias. Vi beder dig om fred i Jerusalem. Vi beder dig for din kirke ud over hele jorden. Lad budskabet om dig, Jesus, blive spredt, og styrk dem, som forfølges for dit navns skyld. Vi beder dig for vores folk, for alle, der er blevet betroet magt og autoritet. Hjælp dem og os til at værne hinanden mod uret og vold. Og så beder vi dig om, at vi må være klar på Jesu Kristi dag, og at du snart kommer og gør alting nyt. Amen.